så skal der ting og sager. Nu er ventet, fordi der er tog, kan man nu. Og sikkerheden her er heller ikke så god. Og det er det fly, som det skal man nu, når det kommer tilbage. Det skal vi med det. Hvis det kommer tilbage. Men vi skal lige se den her trick op. Det glæder jeg mig ret meget til. Og det skal jeg ikke blive voldsomt langt. Til gengæld så er der en dyb baggrund efter landingsbanen. Og så Yeezy, ja. Der er kun tre rotorblade. Og kun tre hjul. Yeah,
Lukla Yeti. Så er det tomt. Intet tilbage. Så må vi se, om der kommer nogen igen. Eller...